løb her, hvor der kræves en stærk hoppe for at vinde løbet. Nu er gåeren Carl Ras på plads. Nu er Runaway Sue på plads. Det er de ikke længere nu. De er sted. Starten er gået til Fabella løb. Fjerde afdeling af V5-spillet. Snatty Danser fra Torben Christensen. Standen i de orange farver tager til. Anne Nielsen Lindahl direkte til front på Snatty Danser. Nærmest nummer 4 Havana Red, udvendig på nummer 1 Flambeau Rouge. Så følger 4 nummer 3 gåeren Carl Ras i ryg på den. Nummer 8 Brunello, indvendig i ryg på Flambeau Rouge ligger Margrethe. Så ligger den næst sidst i feltet 7 cm Angel og allersidst indvendig 6 Runaway Sue. Men det er Snatty Danser, og Anne Nielsen Lindahl, der nærmer sig tre bynesvinget, går ind igennem dette, og den vej tager de rundt her alle otte deltagere. På den 2400 meter lange distance har der altså været indtaget positioner nu her. På anden plads nummer 4 Havana Red, på tredje plads 1 Flambeau Rouge, derefter nummer 3 Go On Carl Ras. Udvendigt trækker den lidt tættere op, nummer 8 Brunello udvendigt på Go On Carl Ras, nede i feltet som 6. ligger nummer 2 Margrethe, udvendigt på den 7 cm Angel. Lidt på vej frem. Runaway Sue ligger fortsat agter lanterne. Jacob Lokorian ligger der sidst på Runaway Sue efter løbspause siden den 4. juni. Men foran er det Snatty Danser et par længder i front. Anden plads fortsat til 4. Havana Red 5-4. Ned midt på langsiden er det fortsat den aarhusianske Snatty Danser, der fører. Sidste gang, der førte den også i Aarhus, der blev den slået af Smooth and Royal, Jyllandsløbsvinderen, som kunne gå forbi kort til slut. Nu fører den her i Fabella-løb Snatty Danser fuldt af nummer 4. Havana Red. Udvendig på nummer 1. Flambeau Rouge udvendigt der på Centmere Angel med nummer 7, der er trukket godt op, men de ligger uhyggeligt tæt samlet. Nummer 3 gåeren Carl Ras sidder godt til. Margrethe kommer godt op. Brunello er på ydersiden. Indvendigt kommer den også frem. Nummer 6 Runaway Sue. Så er de rundt sidste sving. De er snart klar til at rette op på lige bane i dagens hovedbegivenhed i Fabella-løb. Snatty Danser prøver at stå imod, men nu bliver de hårde ved Snatty Danser. Indvendigt Runaway Sue. Den åbner indvendigt og prøver og bliver derinde under Jacob Lokorian. Lad os så se, hvor meget fart den får på der indvendigt. Midt i banen er Havana Red gået frem. Flambeau Rouge er med også indvendigt. Kigger vi også på Runaway Sue nu, men det er Havana Red, der har teten. Havana Red med Jakob Johansen i fronten. Leonard Reuterskjøl Jr. sendte sin Havana Red her til Glampenborg i dag. Sin millionær hoppe, der fører foran Oaks-vinderen fra Norge i fjor. Flambeau Rouge, der prøver at komme op, men Havana Red rider stormen af og vinder. 4 Havana Red før 1 Flambeau Rouge. Derefter 3 gåeren Carl Ras, 2 Margrethe. 5 Snatty Danser holdt godt også, men det var en sejr her til rutineret Havana Red, som også vandt netop Fabella-løb i fjor.